For længe, længe siden, langt inde i en skov, boede der nogle små sjove væsener. De kaldte sig smølfer, og de var gode. Så var der Gargamel, den fæle troldmand. Han var ond. Jeg hader smølfer! Jeg skal nok fange jer. Jeg vil fange jer alle, om det så er det sidste, jeg gør. Jeg skal fange jer. Jeg finder jeres by en dag, og så vil I fortrylle. Skoven ligger der endnu. Og hvis du lytter godt efter, kan du måske stadigvæk høre Gargamels stemme. Og hvis du er heldig, kan du måske også få et glimt af smølferne. Stor smølf! Mit eksperiment er gået bananas! 10. klasse, det... Timeglasset har vi set bedre tider. Spiller de ikke snart noget tråd? Jeg tror ikke engang, de selv kan lide det røde smølf. Hvad tror du, balladesmølf? Er det svar nok på dit spørgsmål? Natursmølf, kan du og balladesmølf ikke bringe mit timeglas til fadertid? Det skal smølfes. Det skal sgu, vi kan gerne med smølf. Smager smølfe gerne. Godt, men hvis fadertid ikke er hjemme, skal I bare stille timeglasset på hans arbejdsbord med sedlen her. Men I må ikke røre noget. Stråltryk på os, gammel smølf. Hallo, fadertid. Hallo. Det lader ikke tjerne hjemme. Bare stil tingene på hans arbejdsbord, ligesom gammel smølf sagde. Vent, kæt natursmølf. Smølf lige det ur. Det smølfer baglæns. Rød smølf, lad være med det der. Gammel smølf sagde, vi ikke måtte røre ved noget, din hasselnød. Smølf i sejt. Det var en fed tur. Er vi landet? Hvor hyggeligt. Hvor er vi? Jeg synes, jeg kan huske noget om, at gammel smølf sendte os hen til fadertid eller sådan noget. Hvis jeg bare kunne huske hvad. Så ligger jeg to vandmidler. Sikke en sød sommerfugle larve. Har du lyst til at komme med mig? Jamen, god idé. Den, der kommer sidst ind til landsbyen, er en rød smølf. Eller var det fadertid, der sendte os ind til gammel smølf? Nå ja, jeg må videre. Hej så, gammel smølf. Hej, natursmølf. Var fadertid hjemme? Næh. Nu, vi rørte ikke med noget, vel? Det tror jeg ikke, vi gjorde. Hvad mener du med, tror du ikke? Stor smølf! Stor smølf! De er blevet forvandlet til smølfebørn. Hvad mener du med, at du ikke kan smølfe dem tilbage? Smølf os tilbage til hvad? Vi har slet ikke tid til at skulle passe på små smølfeunger. Der er en musikfestival, vi skal have arrangeret. Ja! Tilbage til hvad? Jeg beklager mig, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Og det er endnu ikke lykkedes mig at finde en måde at rejse frem i tiden på... kun baglæns. Jeg er bange for, at rodesmølf, natursmølf og balladesmølf må blive ved med at være børn, og så først blive store, når de bliver store. Jeg har alligevel ikke lyst til at være voksen. Helt ærligt mig. Jeg synes ikke, det ser særlig sjovt ud. Jeg beder jer til stille mine små... og mine endnu mindre smølfer. I har alle været smølfebørn engang. Det ved jeg, for jeg var der. Smølfebørn har brug for vejledning og forståelse og kærlighed fra hver enkelt af jer smølfer. Ja, vi må hjælpe dem med at blive en del af vores smølfeliv. Okay, gammel smølf. Godt. Ja, og det første, vi skal gøre, er at lave noget smølfet nyt tøj til dem. Det er en udmærket start, skrædder smølf. Ret så ryggen. Det gør jeg. Hvis vi alle arbejder sammen, ligesom vi plejer at gøre, så kan vi sagtens klare både at passe smølfebørn og holde musikfestival. Yeah! Sådan, nu er I både smarte og smølføde. Kalder du det her smølfe? Hvem gider gå rundt i sådan noget tøj? Det gør vi da alle sammen. Nå, men sådan gider vi altså ikke se ud. Du kan da lige prøve at gøre det bedre, din brokkesmølf. Okay, se så her.
Det er for lidt. For kedeligt. For tændt. For tungt. Passer det her til mine øjne? Sådan skal det være. Det her føles naturligt for mig. En helt klar forbedring. Og vent til gamle smøf, ser jeg. Han taber garanteret skægget. Hvad skal vi lave nu? Nej, Smølfe! Det mest Smølfe, der sker i dag, er musikfestivalen. Klart! Vi giver dem noget rigtig musik. Det første, vi skal gøre, er at tilmelde os. Yep. Åh, det bliver ikke helt let at holde trit med de krudt Smølfe. Det kan da over Smølfe ikke på nogen måde være tale om. Og hvorfor må vi ikke være med i festivalen? Fordi Smølfe-unger er alt for små til at kunne værdsætte god musik. Smølfe mig sny! Nemlig! Smølfebørn og smølfer! Smølfeunger skal kunne ses og ikke høres. Specielt ikke til et musikfestival. Vi vil være med i musikfestivalen, og du kan ikke stanse os! Det vil den søde smølf, jeg kan! Nej, du kan ikke! Nej, jo, jeg kan! Hvad får smølfer der her? Jo! Hvad nu det? Undskyld, gammel smølf! Det er bare noget, jeg har smølfet af et stykke papir! Nå, hvad er det så, I tre skændes om? De vil deltage i musikfestivalen, gammel smølf. Men jeg fortalte dem selvfølgelig, at det kan lade sig gøre. Det ved jeg nu ikke, dyre smølf. Husk nu, smølfebørn er jo også smølfer. Ha! Så ikke mere det pjat. I bør tale til de voksne med respekt. Selv ha! Og voksne smølfer bør være gode forbilleder. Undskyld, gammel smølf. Og der er ikke nogen grund til, at smølfebørnene ikke skulle kunne være med i festivalen. Smølf er fedt! Vi må finde nogle instrumenter. Udmærket, gammel smølf. Men jeg tager ikke ansvaret, hvis de tre ødelægger hele festivalen. Bare rolig, dyde smølf. Det bliver helt sikkert vældig smølf at se, hvad de tre smølfebørn egentlig kan. Jeg er bange for, at gammel smølf har været voksen så længe, at han har glemt, hvad det vil sige at være en lille smølf. Meget interessant. Utrolig. Utrolig. Forsigtigt! Langsomt! Ikke smølf! Gider du ikke bygge musikinstrumenter til os? Natursmølf, jeg har altså travlt med at smølfe et hus til jeres smølfeunger. Smølf er sejt! Vores eget hus! Pas på! I må hellere lege et andet sted. Det er farligt for små smølfer at smølfe rundt på en byggeplads. Men hvad så med musikinstrumenterne? Kan I ikke bygge nogen selv? I må godt låne mit værktøj, og jeg har en masse skrald i baghaven. Åh, tak, byggesmølf! Så kan de dog smølfe rundt. Jeg vil bygge et instrument, der spiller smølf for højt. Det her burde give smølfe lyd. Ja, vi skal nok vise den gidespige smølf, hvad rigtig musik handler om. Nej, det er lige den, jeg ledte efter. Giv den gas, gammel smølf. Gidesmølf, du lovede det. Husk nu, hvad gammel smølf sagde. Ja, okay. I kan godt spille, når vi er færdige. Hvis der er tid. Men jeg har en smølfet mistanke om, at det er der ikke. Det er godt nok nogle sjove instrumenter. Ham klumpe smølf er Søren Smølfe med sjov. En flink fyr. Mange tak, mange tak. Og nu, som det næste nummer. Variationer over temaet fra Dyde Smølfs berømte citater, bind nummer 42. Og en, og så to, og så... Har du slet ikke tænkt så at lade os spille? Det må vi gøre noget ved. Jeg har det. Flagerfin! Godt, nu skal du høre, hvad du skal gøre. Sådan huskede jeg da slet ikke slut partituret. Jeg hader bind 42. Det er for noget musik. Jeg tror ikke, der findes et navn for det, dyde smølf. Øj, Maler, det er så nyt, at det slet ikke er noget navn. Jeg vil godt give det et navn. Det er blærer. Så, dyde smølf. Smølfebørnene prøver bare at udtrykke sig lidt. Altså,
gammel smølf. Det er ikke just de 100 smølferstand, som vi alle sammen kender og elsker. Så må vi vel bare kalde den for de 97 smølferstands for nu af de smølf. De tre deroppe danser tydeligvis efter en helt ny rytme. Jeg hæver en helt ny rytme. Det lader til, at landsbyen bliver meget livligere fra nu af. Men gammel smølf, hvordan skal vi nogensinde kunne sove? Den smølfemusik er jo forfærdelig. Jeg synes faktisk, det svinger ret godt. Måske er du bare lidt gammeldags, dyde smølf. Gammeldags? Ha! Ikke for noget, gammel smølf, men nogle gange så forstår jeg det simpelthen ikke. Måske er jeg bare en smølf, der er forud for sin tid.